Hvem er klar til vores første jul i Havensburg? Du kender det sikkert. Sneen, der falder fra himlen. Det sner. Det var da utroligt. Duften af julemad. Mm, den duft af kaminild og brunkager. Det er så juleagtigt. Perfekto. Lad der blive lys. Det er jul. Det er virkelig magisk. Vi kommer her til jul, og i år mener vi det. Kom i julestemning med Disney Channel. Det er den bedste julegave, jeg har nogensinde har fået. Vi tager dig med på forunderlige eventyr igennem hele december. Rigtig glædelig jul! Glædelig jul! Glædelig jul har alle os på Disney Channel.